Har du spillet? Ja! Kald på den, baby! Rigtig tube! Magnus, tilbyd dig! Ja, udmærket! Hjælp os væk nu, godt kæmper nu, eller? Godt, Karl-Johan! Godt, du kom ud og gør dig præget! Oh my god! Det er tæt på! Godt lagt, Nico! Kom bare med, Jay! Nej! Godt lagt, Magnus! Kom med, Markus. Kom. Hvem slipper her? Det er ikke tvivl om, hvor venstre angriber er. Rigtig, Magnus. Det er det, vi skal spore lige op. Det er os udmærket, Nicolai. Stand, Nicolai. Stand, Nicolai. Og det er han. Ja, var det stærkt spillet, Nick? Det er fremad! Det er godt. Snæk mod bagerste! Snæk mod bagerste! Ja, okay, Nicolás! Skal vi tage?